Ja, halløjsa og velkommen til min første unboxing-video. Ja, det er første gang, så skal vi unboxe den her mikrofon. Det skal nok blive spændende. Så lad os få pakket skidtet ud. Nu se hvordan vi gør det. Ja, det er første gang, jeg prøver sådan noget her. Det gør jo. Der sidder et stykke. Aha, der sidder et stykke tape her. Og nu vil vi se hvad det er for noget. Ja, og den her mikrofon, der skal jeg bruge, når jeg skal sidde og lave gennem video, så tror jeg, at lyden i mikrofonen det bliver lidt bedre. Nå, lad os se, hvad der er inde i pakken her. Men der kan vi da godt stille den væk, den har vi fået brug til. Nå, lad os se, når vi åbner kassen her. Lad os se, hvad har vi nede i den her lille kasse her. Nå, et stykke stativ. Jeg vil så. Og der er ikke med nede i kassen, nej. Nå, så har vi se. Mere pap. Så, her kommer det spændende. Her kommer det mest spændende. Ole. Ja. Selve mikrofonen. Og så lige her, der sidder sådan et eller andet stykke. Ja, det skulle lige væk. Så sidder det sådan herude nu. Ja. Nå, men her, hvad har vi ellers her? Ja, der er noget her, det ved jeg ikke rigtig hvad. Det løber sådan noget. Den lægger vi bare der. Spændende, her pakker der noget her. Her der er noget værd. Nej. Bare en tomt stykke pap. Hvad siger der så? Hernede. Ja, der er en eller anden. Der følger en eller anden ledning med her. Skal vi bare samle den? Skal vi bare samles? Så ledningen her skal så sættes i. Jeg synes bare, han sagde mig helt, det var jeg købte den. Er der også fyldt den op? Jeg er mere med. Jeg synes, at det ikke er det. Er jeg blevet snydt? Er jeg blevet snydt? Ja, sådan kan det jo gå. Den skal der få sættes i. Ja, ledningen er fyldt med det. Sådan en fin længe, så skal der bare sættes i der. Nedenunder. Ja, og så skal den her fod jo sættes på hernede under. Eller den sted. Ja, nede bunden, der skal jeg sætte den her fod på lige her. Ja, så nu gør jeg faktisk gjort det her i hvert fald. Så bliver den lige spændt så godt fast som muligt. Ja, så. Ja. Nu må jeg se om det her går godt eller skidt med. Lad mig se her, så skulle den gerne kunne stå af sig selv på en eller anden fancy måde. Skulle jeg kunne stille den et eller andet sted på en fancy måde. Jeg stiller den lige hernede på gulvet en gang. Må jeg lige se her en gang. Ja, så har jeg gjort den. Nu håber jeg, den kan stå selv på en eller anden måde. Ja. Sådan er det.
Ja, den her, så står den der meget godt. Ja. Det er. Ja, og så nu sådan her skal jeg bare sætte den ned. Ja. Så står den jo fint der. Sådan her. Ja. Super. Så var der mangler noget. Så har jeg fået tilslutning til computeren. Og det må jeg da finde ud af, hvordan jeg gør det. Nå, ja. Spændende. Nå, det må jeg finde ud af. Men ja. Nu tror jeg, hvis det var det. Ja. Nu kan jeg bare sige. Nå hvad? Men er der noget mere herinde i den æske her? Nej, der er ikke noget her andet pakke her. Ja, slut med det der. Nå, skal jeg prøve at skille noget mere der, så se om vi kan finde noget andet. Ja, det var det værd. Så var det simpelthen noget. I forhold til hvad han sagde, det var. Nej, det er det i her. Det der skal være i. Det var ikke det, jeg sagde det ord. Og jeg købte den. Det må jeg lige finde ud af.